Hvem kunne ikke spise en stor, saftig burger eller en lækker, varm pizza til frokost? Vi ved jo alle godt, at pizza er lidt lækrere end en madpakke med tørt rugbrød og halvlun spegepølse. Det er det evige dilemma i frikvarteret. Hvad skal jeg spise? Min frokost? En burger fra Mac'en? Eller ringe efter en pizza, der alligevel bliver leveret direkte til døren. Men vi ved også, at det ikke er de eneste tanker, man gør sig om sin frokost. Vi har alle den der lille stemme om bagved, der siger, ja, hvis du køber den der burger, så får du en ekstra delle på hoften. Det skal jeg nok sørge for. Den lille stemme er også det, vi kalder samvittighed. Eller samvittigheden. Det er den, der prøver at fortælle os, når vi ikke gør det rigtige, eller i hvert fald er i tvivl om det, vi gør det rigtige for os selv. Vi er bevidst om, hvordan vi ser ud, og hvordan vi egentlig gerne vil se ud. Og for det meste er det en burger, pizza eller sandwich, der står imellem vores krop og vores drømmekrop. Men det er ikke kun din krop, som fastfood ødelægger. Det ødelægger også din indlæringsevne. Fastfood indeholder en hel masse energi, som bliver desværre forbrændt alt for hurtigt i løbet af et modul. Så allerede til sidst i dit modul vil du føle dig lige så udmattet og flad og træt og magter ikke noget, som før spisefrikvarteret, hvor du ikke havde spist endnu. Så i sidste ende vil det her afspejle sig på jeres karakterer, og de burde jo netop være høje og gode nu, da I går ind i 9. klasse. Jeg skal til at tænke på jeres fremtid.